Velkommen. Tak. Kan du bestå hvorfor vi er kommet i spotlyset? Ja. Det er nok fordi vi skal se på noget kunst. Vi er jo frygtelig mange. Og det er dejligt, når så mange frivillige vil møde op. Det må jo være fordi der skal ske noget spændende. Så dem der skal være i her i dag, de har fået hvide handsker på, og vi andre, I har fået en stol. Men ellers vil jeg sige tak til vores hjælpere, og tak til jer, der sidder her i dag, fordi jeg tror, måske har enkelte af jer indleveret et værk eller to, så I er lidt nysgerrige, og så er der nogen, der bare sidder for at lytte med, hvad de nu kan finde på at sige om jeres ting. Sensorerne den her gang. Konceptet var, at vi ville vælge nogen, som har udstillet i huset, men så er der jo så været et frafald. Men ellers så er det jo Anders Revendorf med den flotte hat, som har udstillet hos os hele tre gange. Så han må virkelig vide noget. Og så har vi inviteret en, som både skriver om kunsten, men som også på sigt skal udstille hos os i 2018. Det er Ole Bak Jacobsen fra Kunsten Nu. Så skulle Lisbeth Eugenia Christensen have været her, men hun blev syg. Men så har Lone Just Andersen fra Silkeborg. Hun er kunsthistoriker, magister, billedkunstner. Arbejder også på Hart på formidling, så I har muligvis kendt Lone, mødt hende før. Så det er vores dommerpanel. Men jeg ved, at I skal være skarpe. I skal kun antage det, I synes er godt nok til at lave en udstilling af. Så måske ender vi op med 20 værker, måske ender vi ud med 100 værker. Det ved vi simpelthen ikke. Fordi nu skal de jo se værkerne i første runde, og første runde går ud på, at noget skal tages fra. Det er ikke godt nok. Anden runde, der skal man så diskutere lidt mere. Er det helt godt nok til at komme med? Men skal vi ikke bare gå i gang, fordi vi har jo 70 deltagere og over 300 værker, der skal gennem nåleøjet. De er papirer. Ja, papirer og sammenkrøllet papirer. Det er vel sådan en slags, altså i sådan den der opstillings- eller stillingstradition, kan man sige. Altså sådan nogle studier af nogle objekter. Det er jo sådan en lang tradition i kunsten, må man sige. En klassisk, ja. Disciplin. Ja. Så er der nogle af dem, hvor der er sådan en, de to store her har sådan lidt andet, som måder at skabe rum på i forhold til dem her, som man kan også godt opfatte, hvad skal man sige, baggrunden som en eller anden rumskabelse, men det har også et eller andet sådan abstrakt, flade malerier agtigt over sig. Og jeg synes klart, at det er dem, der sådan er mest interessante. Det ser sådan i hvert fald som altså to, altså tre adskilt, altså to. Ja. De gør noget ja, helt andet, den her spændende. Ja. Ja. Det er som om dem her, det er måske lavet altså, som en serie først, og så er der måske prøvet noget nyt bagefter. Ja. Både med farverne, og både det malet. Ja. Herover er det også meget mere, jo, som du siger, stille ind. Og herover er det begynder at være gennemsigtigt, og der begynder at ske alle de andre ting. Ja, det er sådan dobbelt, fordi der er helt sikkert noget her, som også kan komme over i at blive, at nu kører det. Man kunne godt forestille sig, at der kommer mange flere en sikkerhed og en konsekvens, og det er selvfølgelig også noget af det, der kan være kvalitet. Mm. Der er et eller andet også her, hvor der er lidt på spil. Her er noget sådan lidt søgende, lidt usikker, lidt eksperimenterende på vej, og måske i forhold til dem her en lille smule ufærdigt, men også en måde, sådan, at man ikke er helt sikker på, at man godt tørre sig op og måske... Og man har prøvet rummet lidt af, og så herover der får man ligesom en... Okay. Man bliver også forstyrret, måske en lille smule irriteret, det ved jeg ikke, men det der med, hvad foran og bag, og, altså man overholder ikke lovene. Her er det jo sådan en meget klassisk konsekvent og meget også sådan æstetisk, sådan det der lækre grå mod hvide skygger og sorte. Det er jo sådan en sikre greb, kan man sige. Ja. Både sådan så de måske lidt mere, de siger, de er lidt mere kedelige. Altså det kunne det jo blive, jeg synes det var spændende. Nej, jeg synes ikke, det er kedeligt, men jeg synes, at de er sikre på den måde. Nogle gange har man også noget på spil, når man ikke er så... Ja, men det jeg forstår uden at være med. Men det er da en uge, vi skal se igen, synes jeg. Ja, jeg ved ikke, om vi kan... Altså, om vi kan vælge nogen af dem ud, og, eller om vi gerne bare vil se alle sammen igen. Ja, det er jo så. Det er måske også lige meget i første omgang. Altså, jeg foretrækker helt klart
Jeg foretrækker også de tre små, ja, men, altså det... men i forhold til, hvad vi så måske kommer til at se efterfølgende, så synes jeg, vi skal se hele en gang til. Ja, okay. Det er en god. Det var sgu da hurtigt. Ja. Er det hurtigt? Samme person, der er ved at undersøge lidt eller andet. Men der er også ligesom, i hvert fald, der er to af en slags, eller måske er det en sådan lidt imellem, og to af en anden slags. Men der er alligevel en sådan, der er nogle ting, der binder det samme. De lige linjer, det er ikke sådan, og så er der sådan en tydelig horisontlinje, og når der kommer en horisontlinje, så kommer der automatisk noget 3D og noget landskabelighed og noget figurativt, ikke, som så hvor det her flade, når den opret står herovre, som gør dem sådan, og den her, den ligger, den har. Ved jeg bare, at jeg tænker over, når jeg ser på dem, det er, at det virker som, det skal være så stramt som overhovedet muligt. Men, når man kigger på dem, altså det her, det er vildt lige, og det her, det er meget, meget, meget vel, altså sådan linjer, konsekvenslinjer og sådan noget, så undrer det mig ekstremt meget, at den her, der for eksempel ikke er ordentligt fyldt ud, og der er sådan nogle ting, der... Altså, gennemsigtigheden? Ja, gennemsigtigheden i malingen, og den måde, det ligesom er malet på, også, altså... Ja. Det er bare som om det... Altså, det kan være, det der ligesom gør, at der... Jeg ved, jeg vil bare tvivl, om det er meningen eller ikke. Ja, det der med vilje, eller hvad? Ja, fordi jeg har lidt fornemmelsen, at det nok ikke er meningen. Ja. Ja. I forhold til, hvor malertæppet, og hvor... Hvor meget der er gjort ud af, at det rent faktisk skal være den her undersøgelse af... kompositioner, der skal være lige op mod hinanden, og de her ting, altså, så undrer det mig bare meget. Det stikker i hvert fald i mine øjne, at der er noget med malemetoden. Nu var der andre ting i billederne, der ligesom siger, at det ikke skal være sådan. Kan I følge mig? Ja, sagtens. Ja. Der er jo den kæmpe forskel på, om man har brugt linealen og tapen, eller man har med... Altså, de her, de er jo tydelige med... Altså, de er jo håndgjort, streger, ja, flænger, eller hvad det er. Men så jeg har ikke lagt så meget mærke på den der, men den irriterer mig på en måde, fordi den er midt imellem. Fordi den er jo lineal, geometriagtig, men så bliver man alligevel sådan lidt på rammer, altså de der cirkler, det bliver jo ikke til en fuldstændig cirkel. Der ligger den også, når og man tænker, er det tilfældigt heldigt til den ene eller den anden vej, hvor der er mange ting, der udvælter sig. Jamen, jeg er enig med, at der kan være nogle ting omkring den tekniske udførelse omkring det, men jeg synes alligevel, at det faktisk er... også er vigtigt, der er sådan nogle elementer som dem her, som stikker lidt ud på en eller anden måde. Den der, det synes jeg heller gør noget, den er generer. Det er måske lige stenen i sko, der gør. Ja, der er sådan en lille smule, fordi... Altså sådan noget som det her, det er jo sådan på en eller anden måde også næsten for kedeligt, ikke? Altså. Jo. I konsekvensen, eller sådan i sin gennemførthed, eller... Jeg synes i hvert fald, jeg savner det andet noget, der på en eller anden måde jeg stikker lidt af sted, eller gør tingene lidt mere sådan udfordrende på en eller anden måde. Og de der to år, synes jeg, altså det er jo det, vi snakker også lidt om, inden vi gik på her, ikke? Altså med, altså hvor meget skal vi... Altså man kunne lægge mange kriterier for det her, ikke? Altså et af kriterierne kunne være, at det her, det skulle have en eller anden form for altså nytænkning eller et eller andet. Mm. Altså det er i hvert fald noget, når jeg selv er ude og bedømme kunst og sådan noget, så lægger jeg også vægt på, at det er noget, der er samtidigt, og det har en eller anden nyhedsværdi. Eller, altså man ligesom forsøger at gøre, det er svært at gøre noget, der er helt nyt. Ja. Det skal jo siges, ikke? Altså, det er jo også mange, havde jeg sagt, rigtige kunstnere, der bøvler med det, den problematik, ikke? Men det er alligevel ret væsentligt for mig tit, at man ligesom kan mærke det der, at der er noget på spil og sådan noget. Mm. Ja. Og der synes jeg med dem her over det, der tror jeg nok, jeg vil ligesom sige, at det er simpelthen lidt for meget set før. Der er dog sådan nogle lidt mærkelige ting omkring balancepunkter og sådan noget, som måske kan være. Det, der lige udenbart skal meget, det er den der form, der faktisk ikke er der.
Men om det er en fejl eller ej, det er det eneste, jeg synes umiddelbart kunne være interessant. Det er det, der er korrigering. Ja, måske. Jamen det tænker jeg heller ikke gør så meget. Nej, nej, det synes jeg er interessant. Nå, okay, på den måde. Ja. Altså jeg tænker, her er det jo ren formflade farve, altså der skal være det igen. Og der måske, der skal den måske også lige... Modsat før, hvor jeg tænker, dem kan man få en lang serie af de der krøllepapirer, der var så konsekvent. Så tænker jeg, den her, den kunne man måske godt dyrke lidt mere, lidt flere af. Mm. Og så vil de lige sådan, altså lige, altså... Men det er også meget dekor, altså... Ja, det er det. Altså dekorativt ja, på, og er det på så, en måske lidt uspændende måde også. Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, der er en lille smule omkring sådan balancerne eller et eller andet. Ja. De står sådan ligesom alligevel og rykker en... Jeg tænker, at der kunne være noget på vej, hvis man strammer op og bliver ved. Hvis man nu lavede 10 mere, så ville det være det ved. Eller kunne der komme noget? Altså, dem sat sammen? Nej, bare fortsætte med undersøgelse. Altså, jeg tænkte, det er noget, man har prøvet af to gange måske, tænker jeg lidt. Okay. Og så skal man nogle gange prøve noget. Ja. Men er vi altså ikke kommet efterfølgende? Er det så ikke sådan, okay, det var kedeligt, og så fortsætter man det her? Altså, den der er jo også, altså har jeg været en familie, som bliver lagt ned til det. Altså dem der, de er sådan lidt mere sådan noget, man kunne sige, de kunne passe ind i de rigtig mange dagligstuer eller ikke noget andet. Ja, ikke, altså, de vil ikke gøre noget. De vil ikke gøre nogen for træt. Jeg synes trods alt, at dem herovre, de sådan... Altså den ville jo heller ikke gøre. Nej, det ville de sgu heller ikke. Men der er der måske en lille den der. Ja, så nu må de... Den måde, ikke altså. Ja. Altså det er jo det dekorative op til det der, hvor der er noget andet, at man kan sige, så vi definerer kunst i dag, så kan man ikke slippe afsted med kun at være dekorativt. Nej, altså det er det, vi snakker om. Det er der, vi snakker om, når en hver dagligstue, er det ikke det, du mener? Ja, jo. At der skal være en eller anden form for inden irritation eller noget beskyld. Altså det der med, om det passer ind i det nye, eller at nytænke det med, jeg tænker, hvis bare det er personligt, altså man kan se, at der er en menneske bag, der har gang, der har noget på spil, og i gang med en undersøgelse af et eller andet. Ja, så det er sådan noget, der virkelig generer mig. Jeg bliver nødt til at sige, det er det ikke at billede rundt om jer. Jeg kan simpelthen ikke... Det synes jeg virkelig ikke er godt, når det er lavet på den anden måde. Det er en lille dårlskab, synes jeg. Eller opmærksomhed. Eller bog på fladen, det kan jeg godt se, men det er bare lige, jeg vil bare have til at sige det. Det er heller ikke sikkert, at det kommer i betragtning eller gør noget. Er den der videre, skal det? Ja, den der. Ja. Og så er den videre. Ja. Altså på måske til anden runde, ikke? Ja, den der til anden runde. Ja. Det synes jeg er mest interessant. Ja. Vist. Hvad er det, hvad siger jeg? Eller et eller andet? Og der, hvad er den der? Er det ikke bunden? Er det ikke bunden i det her? Måske. Ja, det er i hvert fald figurativt. Det er det. Ja. Og landskabet er det også. Og ja, Og en blomster. En natur og studie. Ja. Og så er der noget, altså er det ikke også, der er noget symbolik her, vi står, det er jo, altså så er der pigtråd og en, måske både med bunden i vejret, måske ja, noget andet. Og, det er jo de her tre elementer, tænker jeg, der gør, at der er sådan... Der laver en historie. Ja. Pigtråd og noget, der flyder. Og, fravær af mennesker. Ja, fordi ellers er det jo sådan nogle, hvad skal man sige, nogle traditionelle motiver, blomstermotiver, landskabsmotiver og interiører. Og så er det rigtigt, så er der den der fortælling. Eller ja, der er et eller andet, som ikke er helt behageligt på færre her. Altså det her, det er jo virkelig en kliché, altså, og det er for meget en kliché. Det er ligesom hjertet og... blomsten og pigtråd, ikke? Altså, det er næsten, hvis man skulle være lidt firkantet, så er man allerede søvnig, når man har set det, ikke? Altså, jeg synes, de andre to har, måske, de undrer mig lidt mere. Ja. Altså, det er lidt farligt, når man er inde i sådan nogle ting, der er sagt mange gange. Fordi den er nok ikke lige malet lige præcis på den her måde, men referencen bliver... her er det ikke skåret ud i pap, men det er malet op med sølv og rødt og sort, ikke? Eller sådan, det bliver for... Altså billedkunst må gerne være sådan, altså må gerne kunne holde lidt længere. Det har jo også noget at gøre med det, ikke? Altså, at man ikke med det samme har aflæst
Ja, eller symbolikken bliver for tung, måske. Ja, jeg tror, det er sådan noget om det. Men her er altså et eller andet med, vi var allerede usikre på, hvad det egentlig er, at man kan lægge sin egen. Jeg så det med det samme som en abstrakt, altså en flade. Ja, en flade. Og det synes jeg faktisk også, man ja, men det tror jeg faktisk, det tror jeg, det er malet her. Ind i den historie her, der vil jeg overraske mig, fordi det synes jeg også ville være faktisk, eller en eller anden stribet, jeg ved sgu ikke. Men det tror jeg bare ikke. Jeg tror, det er en vanvittig historie. Det er sådan egentlig noget, der er kommet lidt til ufuldigt. Mm-hmm. Altså hvis det skal ligne noget, der vender om, så er det faktisk vigtigt, at man ikke er i tvivl. Ja. Det kan godt være tvivl om det er en faktisk, at de kommer frem i god måde. Altså det kan man jo. Fordi selve den måde at skildre landskabet på her, altså det kunne man også godt se som sådan et sådan form for kitsch-billede, ikke? Og der er masser af kunstnere, der arbejder med kitsch som et kunstnerisk præg. Men jeg tror bare ikke... Så er vi over kitsch her. Ja, men det er også derfor, jeg ser det også sådan... Jeg tror ikke, det er meningen, at det skal være kitsch. Nej, det tror jeg ikke. Heller ikke på grund af rammen. Det tror jeg heller ikke. Okay, nej. Så er det i hvert fald ikke sådan en bevidst kitschede. Så er det måske en ophøjet af maleriet, at det er det bedste. Ja, det bliver måske lige lidt at forklare, men du tænker sådan en svæveramme, det er sådan en... Jeg tænker, at det er en svæveramme, og jeg tænker, det her det er sådan en, det er et maleri, jeg har lavet, og så vil jeg gerne putte det ind i den her ramme, fordi at det er godt. Fordi at malerier er i rammer. Ja, det er det, jeg tænker. Og hvis de svæver, er det lidt finere malerier. Og hvis det var en bevidst valg af kitschede, så ville man... Og så understreger man godt vidste det. Så vil man ikke putte det i en ramme, tror jeg. Ja, nok vil man putte den i en ramme med guld og ind i basen. Ja, hvis det skulle være en parodi, eller hvis det skulle være sådan en... Ja. Det tror jeg ikke, det her. Nej. Altså den der forenkling, altså der er jo et eller andet ved at lave et landskab, hvor det er vand her, så lige sådan ud, som det er helt derude, og, altså der er sådan træ her. Men så bliver det sådan lige sådan en lille... Er det også symbolik, eller hvorfor der er lige 5 blomster der lige i det der grøn? Altså de der tre klæder, det kan også være en måde at gå en vej, ikke? Men der kommer den der dygtighed i malemåden, eller konsekvens i, hvad man vælger fra. Der er meget, der er valgt fra. Altså det er jo i virkeligheden blevet sådan en flade nogle af de her, som man ser sådan bare lidt silhuetagtigt. Men så mudrer det jo i den forgrund her, ikke? Hvis man fortæller en enkelt historie, så skar man den der her, ikke? Altså, ja, både der er vendt på hovedet, ja, i vand, ja, altså, redningsvest. Ja, fordi hvad hjælper sig af det her? Men det er jo også det, altså sådan et billede her, det farver jo også lidt. Altså, fordi det er så tydeligt, sådan hurtigt aflæst og så klichéagtigt, så bliver det måske også lidt vildt. Altså, nu ved vi sgu ikke helt, hvad det er for noget at være den der redningsvest, eller på en, der er på hovedet. Vi må jo godt tage den her væk. Er det sådan, ja. Fordi den tager lige væk, den hjælper ikke, den står af. Så kan vi sige, hvis men, vi bare tager den, så kan vi tage. Men igen, ikke? Altså, hvis det er det, der er på færre her, ikke? Så synes jeg også, at vi er lidt ude i det samme, ikke? Altså, med at det er lidt for... Ja. Altså der, hvor kvaliteten kunne være, det er, at det er ligesom sådan nogle fremmede elementer, vi opfatter det næsten som sådan nogle abstrakte elementer i et andet univers, ikke? Der kunne være måske et spændende clash i det, men hvis vi skal tage den historie der, eller budskab i billedet for pålydende, ikke? Så bliver det også meget hurtigt læst, ikke? Ja. Der må der godt være lidt mere enten det, eller også, altså, efter min mening i hvert fald. Det er jo dobbelthed i det efterlyser. Det er jo mere konsekvens og tydelighed i det maler teknisk og måden og det billedkompositoriske. Og så måske en mere mindre tung, entydig fortælling om noget moralsk eller noget etisk, nogle dilemmaer, hvad jeg er i. Det er måske... Altså det her rum her er måske også lidt for... Altså måske også lidt for... Altså ligesom det her, det ikke rigtig er godt, særlig godt malet, ikke? Altså, så er det måske også lidt. Det er ikke sådan, at det er lidt for ringe, ikke? Jeg synes jo, der, altså hvis man er positiv, ikke, så er der ansat sig til et eller andet, som godt kunne være foldet ud, ikke? Men jeg synes, at vi skal tage det. Jeg synes ikke, vi skal tage det. Nej. Men jeg synes, at det er gengæld, at det, når der skal males videre her, for det skal det, og det er jo en, der fordi at male, ikke? Jo. At så kan vejen videre frem være det der med, at man arbejder mere konsekvent, og så ved, altså har en eller anden, hvad er det egentlig, der skal siges, fordi
så skal der støttes op om det. Fordi hvis fortællingen om den her, så skal det simpelthen ryddes op. Altså, så skal det bare være det mørke derovre mod den og den flade. Og her har vi måske heller ikke brug for hele det der, der nærmest bliver sådan lidt flot tapet, eller sådan, altså, eller sådan en meget fin struktur. Ja. Fordi så er det egentlig hele det der mørke, det er jo egentlig, altså farvemæssigt er det jo, altså kan det godt blive til en maleri, men orange sig op mod noget sort-blå. Ja. Og så har man ikke brug for den der fæsende laks i farven til ligesom at få det til at klæde hinanden i skidt. Ja, så er det jo mere det arbejde med billedkunst, det ved vi jo. Altså, det er sgu hårdt arbejde, ja, det og det stof, man nu arbejder med, skal man måske igen mange gange, ja. Og det er sgu heller ikke sikkert, det lykkes. Altså. Nej. Det er jo den risiko, man tager nu. Ja. Men også det spørgsmål, hvad det er, hvorfor det er, at man viser, altså hvorfor det er, man bruger tid på det her billede, altså hvad det er, man får så meget tid at være her på det. Nå, det tror jeg nok. Måske. Du har godt brug. Er der nogle små pensler nogle steder, og også hvert par gange? Ja, det. Jeg synes ikke, det er sådan noget, hvor du kan sige, nej, det tror jeg ikke. Det virker ikke som sådan et, man altså, der så bliver sprøjtet masser af i linje. Jeg synes nok, der er lagt noget tid i det. Hvad så der siger I? Jeg synes ikke, det skal være. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes bare, det der med, altså, det er ikke det, vi skal holde op med at male. Jamen, det er ikke for, at vi skal sige noget mere. Vi siger noget mere. Men hvis bare tid. Men hvis man kommer til at se hundredvis af sådan nogle her, så vil man komme til at kede sig og sige, det her det er bare for meget. Og du ved også, hvorfor du siger, at du synes, det er forfærdeligt. Det er fordi, du har en form for forskning om, at det måske er i den her galerie, du ikke har været med. Som jeg ikke har været med. Ja, måske. Men er der noget? Det er jo en del af det. Altså, det snakker vi i øvrigt også om, ikke? Altså, inden vi gik på her, ikke? Altså, at vi repræsenterer jo også, altså vi er eksperter i den her sammenhæng, og, men der er også en eller anden konsensus for kunstverdenen, ikke? Som jo gør, som er lidt mistænkelig i virkeligheden. Ja, det er sådan noget fy. Det er vi gerne vasket med. Men altså, jeg vil godt være med til, at vi ser dem igen, men jeg... Vi går op helt en ud og se igennem sig lige så ved jeg ikke, altså. Nej, okay. Men det gør lidt ondt i maven på mig, at de siger fy, men derfor synes jeg også, at vi kan se dem igen. Men det er jo mærkeligt at fy, det synes jeg to kritikere. Det synes jeg også, okay. Ja. Det er sådan, at de går lidt imod vores skoling og vores ekspertise. Ja, men det gør det vi helt ikke. Det er derfor, synes jeg, at vi skal tage dem med, måske. Okay. Vi kan tage dem med. Altså det her, det er originalt på samme måde som dronning Margrethe er originalt. Ja, det er det. Ja, det er det. Det vil sige, det er sådan... Det vil sige, det ikke er særlig originalt i virkeligheden, ikke? Altså, eller... Fordi dronningen også kan så altså, ja. Men, ja. Så det er jo sådan... skolet, at man har lært noget om, man putter bunden på, og så kan man lægge ovenpå, og man holder en bestemt teknik, så får man sådan et helt stykke billede i, og man har sans for det dekorative, og ved lidt om, at den lyseblå måske fremkalder den bedst muligt, og sådan. Ja, og det er jo sådan en kliché, og det er kitsch, det her igen, men igen, hvis det skal være meningsfuldt kitsch i min optik, så skal det på en eller anden måde kunne lidt mere end... Eller skal det være vildere? Altså, ja, så skal man have den der fornemmelse af, at der er et argument for det på en eller anden måde. Og her tror jeg mere, der har jeg mere sådan en fornemmelse af, at argumentet er netop sådan et eller andet dekorativt. Der er ikke rigtig noget, der sådan på nogen måde sådan... der er ikke rigtig nogen modstand i det. Men der er jo begejstring for kirsebærblomster i blomsterknop, og at man har lyst til at både male de større, de lyserøde og de store. Og der kan man sige, det maletekniske også, fordi man gennemfører det virkelig rigtigt. Der skal man jo også, så kommer man til at knibe lidt, når man kommer så tæt på. Ja. Fordi så bliver den lavet lidt af beton, eller så bliver det sådan, altså derfor, herover går det. Altså, så det kan man også sige, og det er lidt det, dronningen har gennemført, det er ikke nok, at kun at gå om torsdagen. Altså, det er værd. Ja. Og det er hele tiden. Og det er det, man ikke altid forstår, at man ikke kan lade dronning. Altså, det er rimeligt nok, men ikke når der til. Ja. Der er ikke tid til at være dronning, hvis man skal blive bedre til det der. Altså, og det er nok der. Der var en klog dame, der sagde til mig engang, for at man overhovedet kan være censor i sådan noget her. Så bliver man nødt til at sige, at
billedkunst, altså man bestemmer selv, hvad form, men det er tit inden for en form for rektangel, når det er maleri, I snakker om. Inden for det her, der bestemmer man sine egne regler, 100%, og det er kun én selv, der dommer over, man indfrier dem. Så det, man skal bedømme, når man kan sammenligne en lille bitte skitse med et stort murmaleri, så er det fordi, at der er slået et værk op, ligesom når man bager et meget stort brød, så skal man gide at bage det færdigt. Mm. Men hvis man har lavet en lille forkølet skitse på et båd, der gyngede i regnvejr, så kan den faktisk godt hamle op med et murmaleri, der tager et halvt år, fordi det, man har opfyldt sin egen kriterie for det værk. Mm. Og der tænker jeg, at inden for det her kriterie, der skal man også opfylde, så det skal man simpelthen gide og bruge tid på at få for det lige skal, altså blive ved med at nørde det sådan, så det bliver fuldstændig, hvis det er det, man vil. Ja, så der er måske lidt for lidt på spil i de her. Ja, og hvad med dem herovre, ikke? Altså, det er ikke det samme, ikke? Nej, men ikke noget på spil. Nej. Altså, jeg synes, at det her, det er mere interessant. Ja. Eller det er mere interessant vej op for den, der laver det. Altså, ser det ud som om. Ja. Også den der konsekvens. Altså, det her det er et blå billede, det er et grønt billede, det her det er et pænt med lys. Altså, nogle gange, når man kan forklare billedet, kan det også godt være en måde billedmæssigt, bliver det også noget. Jeg synes ikke, det skal videre. Nej, det synes jeg ikke. Ja, det er nok lidt for ufarligt. Lad os sige, det var det. Det var det. Ja. Tre stykker, vi var forlovet i pop-genren, hvor man tager noget. Populære, kendte motiver og propper ind i en anden sammenhæng eller mixer på en anden måde, der hvor de kommer fra. Mm. Men det tror jeg ikke vedkommende havde bevidst om. Måske. Det tror jeg så meget. Altså i forhold til, jo, men ikke i forhold til popsangeren, tror jeg. Ja, man tror, at popsangeren det så er med at bare gøre det. Ja, det kan man jo. Men det er, ja. Det er nok ikke for at lave kunst til populærkultur. Nå, nej, altså, det er ikke, nej. Det er jo ikke det, der er meningen. Nej, men det, jeg tænker bare, det er grebet, der er gjort. Oh, jo. Ja. Så lige at spole os ind på, hvad der er på færre her. Ja. Om det så er, hvordan det lykkes, og hvad der ligesom gør, at vi siger, at noget popkunst erklærer vi som kunst, og noget erklærer vi bare som. Hvad er det egentlig, der gør, at det så, altså hvis vi lige skal prøve at forholde os til det, ikke? Altså hvad er det, der gør, at det ikke, at vi måske lige står og træder lidt, og så roterende her i den her sammenhæng, ikke? Altså hvad der lige gør, det virker? Jamen, jeg ved ikke, om det ikke virker, fordi det er meget virkningsfuldt. Altså det er jo bare effektfuldt, ikke? Men altså det der gør, det er jo også, at det er der mange, der gør. Så derfor det er det et svært sted at gøre noget på sin egen og ny måde. Fordi der er sagt lidt meget tilbage i det rum, fordi det er gjort i ret mange år og ret meget. Det er svært at finde sådan. Ja. Altså, hvis man skulle finde en måde i 2016, hvor jeg kom på en personlig måde, så er det svært sted. Så det er også noget den udvendighed, der ligger i det. Jo, det er skærligt. Det er sådan et, men altså udvendighed på den, så på den måde, at det alligevel ikke er rigtig noget, der kommer sådan ind under huden på os på nogen måde. Og så er det heller ikke særlig godt malet. Nej, det er virkelig. Ja, det er virkelig. Så det er også noget af det, der gør, at altså, så sådan en måde at male sådan en cirke i stier derpå her i baggrunden, ikke? Og det er der, der er sådan nogle ting, der er sådan et storslem, sådan et billede her, ikke? Altså den her upræcise, lidt tåget måde, de her striber, de er malet på, så er der nogle noder, der ligger inde bagved det. Det er der, man skruer op. Ren effekt. For, ja, at man ganger op. Det bliver lidt ligesom, hvis man også får sønderjysk kaffebord, så får kakao til. Så, altså, så får man så for meget. Det er en gang. Ja. Hvad er det så for nogle historier, der bliver? Ja. Altså, hvad er argumentet for at lave de her... De her sammenstillinger, her, og hvorfor skal det være i det der sådan lidt sivende, et halvt ekspressive univers, og med de farver, der er, og så videre. Det er jo regnbue. Men hvad synes I om, så er det ligesom to andre værker, der stikker ud, der er skildpadden, og det her. Og det der, ja.
Altså et eller andet med den der skøreskilt med, som jeg faktisk godt kan lide. Men om det, jeg vender lige det her om. Men man kan sige, at det der problemet, det er, at det der har været det sjove, eller det ved jeg faktisk ikke, men at der bliver, altså det der effekt rundt om, det er faktisk alligevel 7-8 del af billedet eller sådan noget. Ja. Og så er det ligesom, man fylder ud eller laver et rum, som altså sådan noget her, synes jeg bliver effektfuldt. Altså der, hernede på den der skildpadde, men det synes faktisk, at der er en, der har været nysgerrig på at prøve at male en skildpadde. Jeg vil så sige, at jeg synes, at det er et motiv, jeg har set mange gange. Ja, det den kan her, også i den her forbindelse. Det er som om, det er sådan et stockfoto, som man tager ja, det kan printer ud. Ja, og så kigger på. Printer laver det op med en overhead-projekter. Og så ja, det tror jeg, men det synes jeg så ikke gør noget. Det må man gerne. Altså. Jo, men det var sådan et motiv, jeg har set gengang. Ja, men jeg tænker, det er bare den måde, det er malet på. Det synes jeg, det har man været lidt nysgerrig. Altså, man kan give dig malen færdig. Altså sådan, med de der, jeg synes, det var lidt sjovt at male, og den glor og sådan noget. Hvor det her, det tænker jeg, det er fordi, man skal fylde ud. Altså sådan, der skal være en grøn verden, eller også fordi, man det er helt begejstret over, det kan løbe og smatte og sådan noget. Og dem der, det er heller ikke, dem giver ikke noget for. Men inde i det her, der synes jeg, det er sådan, kæmpe lidt med den der skud. Og selv den, så jeg er ligeglad med, den er blæst op med en overhead. Det gør jeg selv, hvis jeg kommer afsted med det. Og det vender alle, der fremmer. Men fremmer det her? Ja, jeg ved ikke, om den er blæst op, men jeg synes, det der fremmer her, det er, at der har været lidt kæmpet og knoklet lidt herinde. På en anden måde, den der sådan lidt, se hvad jeg kan, eller du kan slat. Altså, det er ikke effekt her, det er det der, man har slåsset lidt med at få en skildpadde til at blive til en skildpadde. Når det er sagt, det er, men det er bare der, jeg synes, at hvis den, der maler, skal gå videre, så er det at være, når man gider at male på den her måde, at det bringer en videre frem, for når man gør sådan her, se de løver, eller hvad. Men hvad synes du, vi skal tage det videre, og så diskvalificere det andet? Og det her, det er også for, det er også lidt for uspændende, ikke? Jo. Jeg synes, det er det mere spændende, end der er. Ja. Ja. Ja, det tror jeg egentlig også. Jeg kan egentlig også se lidt mere i det, end det derovre. Men nå, du må argumentere godt, så, hvis vi skal have det. Det er bare fordi, det er tydeligt. Jeg ved ikke, om vi skal have det med, men jeg synes bare, det er som om det er tydeligt, der sker noget helt andet end alle andre steder. Der er ikke nogen tegneselementer, der er ikke nogen... altså, vi er lidt et andet sted, hvor vi ikke kan sige, om det er en eller anden pop-up ting. Det er som om kunstneren her vil noget selv på en eller anden måde, når man ser på de andre ting. Men der er da også en overhead på sådan en trap. Jo, men det behøver den ikke, det er lige så dårligt. Nej. Det er også som om, at jeg kan mærke... Det er altså ikke på gelænder. Det er også som, det her det er mere kunstner selv, på en anden måde. Ja. Altså, det vil noget, noget andet. Ja. Jeg gider ikke kæmpe for skildpadden, jeg er med på den der. Men jeg vil bare sige, altså som konstruktivt, det gør jeg lige sådan set. Ja. At det er noget at male på, når man skal vælge vej, så tror jeg, at man skal vælge det, man synes er lidt svært, og man bider. Skal vi ikke tage det der videre, og så... Det der videre, okay. Og så... Anmoden. Ja. Det er jo ikke noget, som er vigtigt. Spredes den til mig. Altså, der skal jeg jo luft ind, eller jeg har luft i skovedom, men altså børn og dyr, og sådan, det er jo solige gange, og sådan, det er svære motiver. Og det gør jo ikke, at man ikke skal gøre det, men... Og de er jo ikke, altså her, jeg ved ikke, om vi forsøger, altså de er jo ikke... Det er jo ikke et yndigt barn, der skal nærmest være mor til. og det synes jeg egentlig er godt, fordi altså børn er jo yndige. Altså, og hvis de så også er male yndige, så... Men hvorfor? Moral eller... det er ikke uskyldigt. Jeg synes, der er mere spændende, det er nok det der, man kan se ansigtet på sådan set. Ja, kan man mere den relateret til. Ej, det er også bedre malet. Ja, det er meget bedre malet, men der er også noget mere over det. Ja, den der ting, der ligesom kan ødelægge det, og det er måske heller ikke så vildt. Nej, ja, det er også den der måde, altså det er jo tydeligt, altså fotografi og forlæg alle sammen, så er det også lidt sjovt, at det er en, der fotograferer tilbage. Ja. Altså, fordi det er jo fotografisk opstilling, og det er ligesom er grundlag for at male lidt tøbter. Fordi jeg tror, jeg har været tilbage til en. Altså sådan noget, der synes jeg ikke. Og jeg synes heller ikke, og der bliver noget igen der, altså med sådan noget, der forstyrrer, at der bliver sådan
kæmpe klump, som er taget med sådan en fiske, og det, altså som så ikke er malet, altså som er taget med mærkeligt. Nu kommer til at se virkelig mærkeligt ud. Ja, som er centrum i billedet, som egentlig bliver det væk, altså som sidder lige i det mærkelige billede, så er mere centralt. Altså. Så man skal kunne, hvis man gør, altså jeg synes, det er fra ladebakken, og det der tværet ud, er okay malet, ja. Men det er hånden væk. Det er sådan en monster. Ja, det bliver et monster efterhånden, men det er jo ikke meningen. Altså, det er jo ikke barn, der skal være monster. Den der hund eller rotte eller hund, den er jo ikke verden. Er den farlig eller sød eller rotten med figuren på tallerken? Altså, bliver man også en Mickey Mouse, synes man, hvis jeg eller kan man kigge på den. Hun bliver sådan frem. Men jeg vil så sige alligevel, at det er måske nogle af de ting, som jeg alligevel synes er jeg tror selv, at de mere spændende ved billederne, ikke? Altså faktisk den der front der, ja, ikke? Ja. Og den her ting. Ja. Og på en måde er der også sådan, jeg synes ikke, de her skal med, men jeg synes også, der er sådan et eller andet i den, som altså netop måske den der lidt, altså den der lidt ambivalente ting, der er i den, som måske lige der er sådan en lille smule for uroligende. Scary kids. Ikke typisk sådan en dekoration, altså kan noget mere end det. Altså jeg tror nok, jeg synes alligevel, det her det er lidt mere sådan, altså netop det der med den, der fotograferer den anden, det er sådan altså meget sådan, det tror jeg synes er lidt mere klichépræget i virkeligheden. Ja, altså det kan end det med, altså det er heller ikke fordi. Vi tager den så i hvert fald med for en meget anden grund, men det har vi jo lov til, en intention omkring, at vi skal lave det. Det er sådan nogle, hvad fanden er det for en mærkelig baggrund, der er med de der tagsten eller et eller andet, tagrande eller, jeg ved det ikke, men det er sådan, at det er lidt tapet. Det der, det er selvfølgelig enormt som. Ja, det har vi jo kommenteret før, er sådan noget charmeløb og bil, ikke? Ja. Men det er der også lidt der, ikke? Ja. Det er sjovt at løbe ud. Meget sjovt at løbe ud. Men hvad siger I til, hvis vi tager med herfra? Hele vejen over? Ej, helt ind. Ej, det der er vist ikke. Jamen, så tager vi monsterhånden og kameraet. Monsterhånden og kameraet, næste runde. Ja. Jeg ved ikke, som måske også er lidt banalt, ikke? Ja. Men altså, er jeg enig med det, du siger, Lone? Ja, altså banalt synes jeg så måske godt, man kan være. Ja. Men altså, der er også noget. Men tungt, måske. Ja. Der er også noget skørt over. Ja. En kartoffel, plante med kartoflerne. Jeg kan gemme mig bare. Ja, det er jo nemlig, og derfor det er vildt tarveligt at sige, for det er jo en, der er fandens glad for at lave det der. Men jeg tænker, det kan også være de der, hvis de kommer ud. Hvad nu hvis den der kartoffelplante? Den kom ud fra sig selv, og fik lov at hænge en snor lige på loftet. Ja. Sådan skulle der måske være vildt skønt i virkeligheden. Det er måske kombination. Det er perfekt. Den er jo faktisk ret. Altså, den er virkelig godt lavet. Den er virkelig godt lavet, ikke? Og det var derfor, det er virkelig tarveligt at sige. Den er alt var lavet i det der. Ja, og de der, tråde, og det der, umulige. Ja. Og det er jo ikke nemt at lige lave. Altså, der er også noget sådan, altså, det der med at lave sådan et materiale, som er flydende, ikke? Ja. På den her måde, ikke? Altså. Jeg er sgu da også lidt knaldet, ikke? Altså, ja, sådan lidt. Jeg ville godt være med til at lade de der to gå videre. Sådan for at have, altså bare for at se på det en gang mere. Ja, okay. Men også kun de to, synes jeg. Ja, fordi også der er lidt, der bliver for meget vinduskarmer. Det gør der virkelig. Ja. Det gør vi så. Et og to går videre. Ja. Så laver man en eller anden farvebaggrund, som er også lidt usmagelig, ikke? Og så laver man en tegning ovenpå. Det er rent og skære afprøvninger af forskellige ting. Ja, det er alligevel alt for sikkert til at være afprøvninger. Jo, men fordi det er jo bygget op med en hel masse farver nede i bunden. Og så det der sorte gitter, som er meget, det er meget virkningsfuldt, når man putter mange farver og sådan noget sort ovenpå, det bliver sådan effektfuldt. Og det er nogle gange nærmest det modsatte af at få noget til at blive malerisk. Altså, at man så tager hele, i måske i stor begejstring, tager hele farvepaletten, fordi at rød er flot, og grøn er endnu flottere, og sammen med pink, men det bliver da ikke så helt maleri ud af. Nej. Har man da ikke betydning af det? Nej, altså motiverne er jo så også altså, klichéfyldte.
Og så går man over i en helt anden genre, og så blander man alle farverne her, så bliver det så heller ikke et mandsliv af det. Altså, det er jo et mus, det er sådan på en eller anden måde. Ja, det er også meget sådan, igennem meget sådan forskellige afsøgninger. Måske er den underligste og særligste, og lidt fin måske på vej til noget, der er sådan, at det er interessant. På samme måde som de der flasker, der fløj rundt. Her er ikke noget smart. Der er noget malerisk. Ja, den kunne jeg faktisk lide. Vil du gerne have den med? Hvis jeg så skal sammenligne det med det, vi tog med der, altså flaskerne, så synes jeg, det er trods alt flaskerne. Ja, det synes jeg også. Men hvis man indhører, der sidder her og skulle gå en vej, så synes jeg, at det er spændende at dyrke det der. Det kunne blive til noget. Godt, det kunne det. Næste år. Ikke at være indgangsvinkel og sige, nu skal jeg lave kunst i dag, jeg skal være noget, jeg aldrig har set før. Det er jo handlingslammende. Man skal jo glemme, at om det er lavet før eller ej. Ja, jeg ved godt, det er en umulig ting, ikke? Ja. Og man altid vil kunne sige. Og det vil heller ikke være noget, der er konstruktivt i forhold til at gå i gang med at lave det næste billede. Nej, hvad skal man så gøre, at man bare holde op med det her? Nej, jeg synes, man skal så have sine ambitioner et andet sted. Ikke? Altså med, at det er det, man på en eller anden måde arbejder på eller går efter. Og sådan noget. Fordi hvad ellers? Vi må også insistere på, at kunst er noget, vi laver, fordi det har en eller anden mening. Men du starter også et sted. Altså, jeg vil ikke sige, at det her det er det mest. Altså, det er jo ikke sikkert, at det er kopieret fra et andet sted. Altså, den der pindfugl på den der pind der i det blå landskab, det er jo ikke sikkert, at den findes som. Nej. Altså, på den måde er det jo ikke eksempler her som en. Det kan da godt være, at det er en. Nej, hjerte, så bare ikke, altså, malerteknisk. Nej, men det er måske ikke så uenig i virkeligheden, ikke? Fordi jeg tror, det har noget at gøre med, at man arbejder noget mere ind i stoffet, og man går efter at få et personligt udtryk, hvor man ligesom kommer lidt ud over det, der er lavet før, og det er skidt svært at komme ud over det, fordi vi er jo alle sammen påvirket af vores kultur rundt omkring, og normerne for, hvad der er pænt og så videre, hvad man har set alle mulige steder. Ikke? Men det er jo alligevel det må jo alligevel være en ambition, at man ligesom prøver at komme et sted hen, hvor det er noget, man laver på en eller anden måde, fordi jeg fandme synes, at det skal være på den her måde. Men det er jo fattigvold, og det er jo. Og det er jo det, er det, jeg mener, det er en lang proces, ikke? Altså, man også komme ud over, at der er andre mennesker, der synes, det er pænt. Ja, men det er det. Men det er det, man skal komme ud over. Men man skal også komme ud over, at man tænker, at der er nogen, der har lavet det før, for det er der sgu nok. Altså, det er der helt sikkert. Altså. Alle mennesker, og man har sikkert lavet malerier før. Ja, men der er også en, der har lavet sorgen helt. Så er der en kvinde, så er der en kirke. Altså, der er jo altid nogen, der har lavet noget, der ligner. Så det kan man jo ikke bruge som pejle. Så er man jo fuldstændig. Hvordan skal man så være begynder i noget som helst? Nej, altså? Men det er jo heller ikke fordi, man ikke. Man starter et sted, ja. Men jeg mener, det er alligevel, altså det er, når vi kigger på kunst og sådan noget, så er det jo alligevel sådan nogle ting, som er vigtige, og det er jo en eller anden ambition, man som kunstner gerne må have, ikke altså. Det er i hvert fald der begynder at rykke, ikke altså. Det er behov for at huske. Det er en lang proces. Det er en meget, meget lang proces, ikke? Mere reflektioner om. Og det var måske, jeg tænker, at det måske, nu kom det lige her, det kunne have kommet så mange andre steder, hvor det var mere tydeligt, synes jeg, det der med, at man hægter sig på noget, der er lavet i forvejen. Det synes vi har set mange ting, det synes måske ikke er det tydeligste sted her. Jeg synes, det var større. Men det er lige meget. Ja, men det kom ikke.